Vi er nogle af 20 mennesker, der har savnet utrolig meget fællesspisning efter vores højskoleophold. Og det har vi tænkt os at medbringe til Roskilde igennem Dåsetapas! Det er et event, hvor vi en dag på Common Ground vil stille langborde op med du, og så vil vi opfordre folk til at tage deres fineste konservedåser med, så vi i fællesskab kan lave dåsetapas i ægte Roskilde/højskolestil. Vores camp. Ja. Vi ses!